Jeg har den sat til F8. Au. Ja, det var her, jeg skulle starte. Jeg skal grave videre her. Jeg vil lige regne sammen, hvor meget iron jeg har. Jeg har 37. Kan jeg holde det selv, ja. 64 plus 64 plus 46 plus 54. 228 iron har jeg. Jeg har ikke svaret. Lol, mand. Hvordan kan du finde så mange af dem? Jeg har kun fundet en. Jeg har overhovedet ikke fundet nogen. Ja, det er Herobrine, der har været der. Ja, du ved godt, hvem det er, ikke? Ja. Napster, ved du, hvem Herobrine har? Nope.